Senninger. Hvad nu, far? Jeg har tænkt over det med 18-års spil, ikke? Hvad har du nu tænkt om det? Jeg har købt 18-års spil til dig. Yes! Yes! Hvad så det? Se, jeg har købt GTA EV. Hold din kæft nu, jeg skal lige se det, vand. Okay, ja. Hvad vil det? Tja, og ja, det der spil, det koster faktisk 10.000. Og det var de eneste penge, vi havde. Ja. Så vil du ikke sætte noget ind? Vil du ikke sætte noget ind for mig? Sæt noget ind! Din Playstation er gået i stykker. Og ved du hvad? Vi bor på gaden nu. Fordi jeg har brugt alle mine penge på det her spil. Og mor, hun går jo i det der køleselskab. Og hun er helt rig, og hun har snakket om med mig, og hun vil skilles med mig. Fuck dig, for jeg gider ikke snakke med dig mere. Du skal fuck ud, jeg vil hellere flytte hjem til mor. Så gør du det. Det var 9. Tudefjæs 2.